Hej, jeg er Lise fra Comtech Watches, og jeg har siden 2016 haft fornøjelsen i at arbejde med jeres Jewelry-kollektion. Det er blevet til 6 kollektioner indtil videre. Comtech Watches er et Hongkong-firma med produktion i Kina, men vores særkende er, at vi er dansk ejet og har dette kontor i Aarhus. Her arbejder vi med kunder fra hele verden på at udvikle og designe deres urkollektioner. Her har jeg siden med Claus og Dorte og Finn og arbejdet på jeres urkollektioner til Jewel Time efter jeres ønsker. Når vi sidder her og sammensætter en kollektion, så starter vi med at kigge på nogle eksisterende urkasser og udvælge dem, der er mest interessante. Derefter starter puslespillet. Vi skal have fundet de rigtige farver, de rigtige viser, remme, skiver, til at få det helt rigtige produkt. Det bliver så sendt ud til Hongkong, og der bliver lavet nogle tegninger. Og de tegninger bliver rettet nogle gange, fordi hvad man har heroppe, er ikke altid det, man får tilbage på papiret. Fra det første møde, til vi har det færdige produkt her i Danmark, kan der nemt gå 6-7 måneder. Fokus har altid været på kvalitet. Alle jeres ure er med safirglas. Safirglas er 4 gange stærkere end mineralglas, og det er ridsebestandigt. Alle urene er lavet med kvalitetsværker fra Japan, enten Seiko eller Citizen. På markedet i dag er nok 8 ud af 10 ure med disse værker. Alle jeres urkasser er af høj kvalitets rustfrit stål, og det samme er jeres lænker, som er massiv. Det betyder, at de er blevet stanset ud af et tykt stykke stål og derefter forarbejdet. Alle jeres læderremme er ægte læder. Derudover har I også udviklet nogle titaniumure, og titanium har jo den fordel ved at være 100% allergivenligt. Der har også været et ønske om, at der skulle være en serie ure, som havde en lidt lavere udsalgspris. Og vi ønskede ikke at gå på kompromis med kvaliteten, men valgte så i stedet at lave en capfoldet lænke, som betyder, at lænken er et tyndt stykke stål, der bliver bøjet til at forme lænken, men den er lidt lettere, og den er billigere at producere. Som noget nyt i år, så blev der produceret børneure. Børneurene skulle også være god kvalitet og konkurrencedygtige i prisen. De blev lavet i alloy, som er en legering, og som får en belægning, så de overholder alle EU-regler. Remmene bliver enten i nylon, eller i gummi, eller i PU. Urværkerne er stadigvæk de højkvalitetsværker fra Japan, Miyota, eller Citizen og Seiko. Jeg har altid følt, at målet med Jewelry-kollektionen var, at det skulle være høj kvalitet, den skulle appellere bredt, og den skulle afspejle, hvad Jewelry-medlemmerne ønskede. Jeg glæder mig allerede til at lave de fremtidige kollektioner. Det er altid sjovt og en fornøjelse at være sparringspartner i denne proces. Jeg ønsker jer fortsat godt med.